Hvad mener du er den største udfordring for sundhedsvæsenet lige nu? Den største udfordring for sundhedsvæsenet lige nu, det er, at man på den ene side er voldsomt presset på finansiering af sundhedsvæsenet. Presset på skattekronen er større end nogensinde, fordi Danmark er økonomisk udfordret. Og på den anden side, så er efterspørgslen efter sundhedsydelser større end nogensinde. Vi kan meget mere i dag, end vi kunne tidligere. Vi kan behandle folk med meget mere, end vi kunne tidligere. Og samtidig så er der en stigning i antallet af ældre, som umiddelbart betyder, at efterspørgslen efter sundhedsvæsenets ydelser bliver større. Så for det koblet sammen og sikre, at det ikke kun er et spørgsmål om at skære ned og skære til, men højne kvaliteten samtidig, sikre, at vi behandler flere, men bedre, og hele tiden sikre, at vi har innovationen med, at vi tager de nye produkter i brug, den nye teknologi i brug, fordi det, der har effektiviseret sundhedsvæsenet allermest de sidste 10 år, det er i brugtagningen af nye produkter, i særdeleshed medicin, som gør, at man i dag kan behandle folk ambulant, som man ikke kunne tidligere. Over 500.000 patienter behandles og opereres ambulant i dag. Det gjorde man slet ikke for 10 år siden. Så den nye teknologi er utrolig vigtig for at få de her ting til at hænge sammen. Hvad er den største kommunikationsmæssige udfordring for lægemiddelindustrien? Lad mig starte med at sige, hvad den største kommunikationsudfordring for sundhedsvæsenet generelt eller overordnet set. Og det er jo helt klart, at vi har tilbøjelighed til hele tiden at tale sundhedsvæsenet ned. Vi kritiserer det, vi leder efter de dårlige sager, vi plukker det fra hinanden, tager små elementer. Og det vi i virkeligheden skal øve os i, det er at tale det op. Der er rigtig mange tusind mennesker, der arbejder i sundhedsvæsenet dagligt, og der er rigtig, rigtig mange danskere, der hver dag skal møde sundhedsvæsenet som brugere af sundhedsvæsenet. Og hvis det eneste, man har læst i aviserne og hørt i fjernsynet, det er kritik og hvor dårligt det fungerer, jamen så er det en negativ cirkel. Så den største kommunikationsudfordring for sundhedsvæsenet, det er at begynde at tale det op, og begynde at pege på de gode eksempler, på de rigtig mange mennesker, der dagligt får en rigtig god behandling. Og i det følger jo også udfordringen for lægemiddelindustrien, når vi skal kommunikere. Fordi når man tænker så meget på, hvad det er, man bruger sine penge til, så har man det med at sige, at lægemiddelindustrien, de skal jo bare tjene penge. Så derfor, når vi taler om adgang til et nyt produkt eller højere kvalitet, så er det tit, vi bliver skudt i skoen, jamen det gør I bare, fordi I skal tjene nogle flere penge. Og der er vores udfordring også der, og ikke pege på de negative ting, men pege på den øgede kvalitet, at det er lægemidler, der driver effektivisering, at vi kan behandle flere i dag for færre penge, end vi kunne tidligere. Så hele tiden blive ved med at tale de gode ting, sikre, at vi også i vores budskaber taler om kvalitet i sundhedsvæsenet. Skal lægemiddelindustrien være særlig påpasselig, når den kommunikerer? Ja, lægemiddelindustrien skal være særlig påpasselig, når vi kommunikerer, og det skal vi jo, fordi vi er en privat aktør, der tjener penge på vores produkter. Og det stiller altså et særligt krav, det er at tjene penge på syge mennesker. Så når vi er ude og samarbejde med læger i vores arbejde, og der vil jeg skynde mig at sige, at vi samarbejder kun med de dygtigste læger, og de dygtige læger bliver dygtigere af det. Der er det utrolig vigtigt, at vi holder os strikt til det faglige. Jeg er sikker på, at vi kan dokumentere, hvad samarbejdet handler om, og det er fagligt, og ikke alt muligt andet. Tilsvarende, når vi er ude og samarbejde med patientforeninger, så er det utrolig vigtigt, at vi har en ramme omkring det, at begge parter er fuldstændig klar over, hvad det her samarbejde handler om, og at det handler om faglighed og ikke alt muligt andet. Så ja, der er en særlig forpligtelse for lægemiddelindustrien, når vi kommunikerer, til at være etiske i vores kommunikation, sikre, at vi følger det regelsæt, som vi har stillet op for branchen.